Vi tager ud for at spørge folk, om de synes, de er lykkelige. Kom med. Er du lykkelig? Ja, det synes jeg. Er I lykkelige? Ja. Er du lykkelig? Ja. Er du lykkelig? Ja, det er jeg. Og hvad gør dig lykkelig? Jamen, succes på arbejde. Eller gode venner. Okay, tak. Og hvad gør jeg lykkelig? Vi har hinanden, Det der er hele styr på kører, ja. økonomien, vi har job, vi er i gang med uddannelse. Alting kører. Vi er på som rette det skal. spor. Super, mange tak. Og hvad gør dig lykkelig? Jamen det gør, at jeg har et godt helbred. Men verdenssituationen, den gør mig ikke lykkelig. Det kunne godt være lidt bedre. Ja. Men så er det jo godt, man er så gammel, som jeg er. Jeg er 72. Okay, mange tak. Hvad er det, der gør dig lykkelig? Det er, fordi jeg har en god familie, Okay, super. en god kone og nogle gode børn. Ja. Og børnebørn. Okay, tak. Så skal man være lykkelig. Vi kan konstatere, at 100% af dem, vi spurgte, var lykkelige. Også dem, der ikke gad at filmes, følte, de var lykkelige.